inde bag de små ruder i den lille hytte langt ude i skoven og tæt ved Vesterhavet, møder vi kunstneren Henrik Utbæk, manden, som aldrig bliver træt af at snitte gavler. En gavl er en person, der har smagt på livet. En, der er værbit. En, der har prøvet lidt af værd i sit liv. En, der kan være sød og rar, men han kan også være det modsatte. Måske en lidt bøvet person, sådan. Men det er et positivt udtryk.